Ja. Men det er jo ikke noget problem, du kan jo bare bestille 2 ting. Altså til de her priser er det jo ikke så dyrt jo, så... Jamen altså, den her ting som jeg køber, den koster kun 12 jo. Ja, det kan jeg ikke lade sig gøre. Det bliver videofilm, det er jeg ikke meget for. Ærligt. Min videofilm er Michael, fordi han er i gang med at sidde og lave Rubik's Cube. Det skal jeg love for. Jamen, du gør jo biffen jo. Det ved jeg, du gør. Yes. Optog du den lige fra den startede? Har du slukket den her? Ja, det gør det.